Den rådne banan er den del af udkantsdanmark, hvor befolkningen er opdelt i rige og fattige områder. Det skaber en større ulighed, hvilket giver en mindre sammenhængskraft i samfundet. Det vil sige, når rig og fattig de ikke mødes i dagligdagen, så giver det mindre forståelse for hinandens udfordringer. På billedet her der kan vi se de mest fattige kommuner i landet. Der er så også meget synligt, at de rige de er mere adskilt fra resten af samfundet, end de fattige de er. De rige de vil hellere bosætte sig med andre rige, frem for at bosætte sig blandt de fattige. Det giver også mening med de folk, der har en lav indkomst, at de bosætter sig der, hvor de har råd til at købe et hus, hvilket de har ude i udkantsdanmark. På den måde så sker der den her sortering, hvor de rige de ligesom flytter til de større byer, hvor at dem med lav indkomst de ikke har råd til at bo. Økonomiske fordele ved provinsen. Provinsen indeholder jobs for djøfferne. Djøfferne det er jurister og økonomers fagforbund. Men folk vil hellere være ledige end at bo for eksempel i Thisted. I artiklen, hvor der bliver fortalt omkring den her... Ej, for helvede, noget lort. Jeg kan slet ikke huske, hvad Auction. Det var det virksomheden hed. Auction er en virksomhed, der producerer høreapparater, hvor at en masse akademikere fra Aalborg, de kommer og besøgte fabrikken. Og selvom de fik at vide, at hvis de søgte job, så vil de næsten være sikre på at få et job, så var der ikke en eneste af de her akademikere, som søgte jobbet, fordi det lå i Thisted. Så folk vil simpelthen hellere bo i Aalborg, end at bo i Thisted og have et arbejde. Derfor foretrækker folk også udlandet frem for provinsen i Danmark, som blandt andet er England, Kina og USA. Og Lars Munch han udtaler også, der kan være fordomme om, at der ikke er jobs i provinsen, eller at det er et kedeligt sted at bo. Men der er faktisk jobs at komme efter, og der er stor økonomisk fordel ved at bosætte sig uden for de store byer. Det er blandt andet også det med kommunalskatten at gøre, at det simpelthen er billigere for private personer at bo i provinsen frem for inde i storbyerne. Dårlige sundhedsforhold har tit noget med provinsen at gøre. De går meget hånd i hånd med dårlige uddannelser og lave indkomster og dårlige sundhedsforhold. Det er blandt andet rygning, alkohol, og så er der ingen motion ude eller i provinsen frem for i midtbyen.